Goddag. 2 dedicated drivers. Dæk check på McDonald's. Mac Attack. Det vi kigger på her. Monovid kontrol. Folk i folkemunde hedder det Death and Taxis. Det er der nogen, der er uenige i. Undertegnet af Thomas. Det her det er et kontroldæk af fineste stof. Det vi har lagt op lige nu, det er de 60 startkort, som både Thomas og jeg skal spille med til GP, og som vi forventer at gå minimum x0 med. Hvad Thomas? Jo. Kan du fortælle, hvad er det bedste kort i dækket? Jeg synes, det bedste kort i dækket. Jamen jeg synes sgu alle kortene er gode, hvis jeg skal være helt ærlig. Ja. Alle kortene har... alle dyrene, de er på overarbejde, når de kommer på bladen. Vi har den sikre Stoneforge pakke, som er næsten altid tager et removal, laver en for en, og så får man lige plus en equipment. Vi har dem, der huser alle de kort, som er træls mod dækket. Tager Jace, tager Liliana, tager Stoneforge i de tilfælde, hvor det er nødvendigt. Bare sådan tager alle ting. Death Ride Shaman, tager modstanderen Jitten, det hele. Så har vi Italien, som er VIP'en. De er i combo matchupsene og de unfair decks matchups. Sindssygt godt kort. Godt kort on the play. Mod rigtig, rigtig mange decks også. Blandt andet de hurtige tempo decks. Så har vi moren, som hun siger, her family protects all families. Hun er der med til at... Hun er virkelig på arbejde. Hun vil gerne holde alle folk i live. Hun beskytter hele Team Rocket. Hun vil gerne holde hele Team Rocket. Hun sørger for, at de ikke falder ned i kløften. Så har vi Flicker Wisp, som er fra den originale liste, er cuttet en af. Den er så lidt en joker. Den kommer ind, når der er behov for den. Sørg for, at man lige får det rigtige swing til sidst. Sørg for, at man har en finisher igennem ting som en Snaring Bridge, ting igennem Engineered Plague. Forskellige ting, hvor man bare lige fjerner dem, og så har man game. Og så har vi the newest edition, eller next newest edition, vores Mirren Crusaders. Der i stedet for Avengeren. Symbolet på, hvad Mirror engang var. Symbolet på, hvad Mirror engang var. Den er simpelthen, til meta synes vi, den er rigtig, rigtig god. Den dør kun til Punishing Fire og Lightning Bolt. Og i og med, at vi har vores vials, og de er begyndt at komme lidt i farezonen med Rob Decay og Death Ride Shaman, så hele Land Destruction pakken og vial-pakken, de er sådan lidt i fare mod Rob Decay og Death Ride. Så har vi Mirren Crusader, som egentlig bare er den er GG mod de decks, der spiller det. Der har de kun Jace, hvis de spiller blå, og så har de Lightning Bolt eller Punch 5, hvis de spiller rød. Og det er noget, vi så fortæller vi senere om, hvordan vi klarer det i Cyborg. Så er der 2 Mangara. Vi har cuttet nogen. De er gode i de matchups, hvor vi er foran i forvejen. Så vi har jo cuttet et par stykker, for ligesom at måske gøre de gode matchups lidt dårligere, men det er stadigvæk rigtig gode. Og der har vi så også cuttet en, så tager vi lige interaktionen. This is great. Og der har vi nogle ekstra kort herovre. Det er sådan lidt... det er sgu... Det ser ikke så tit i Legacy. Newest edition, Ava Mind Sensor. God mod... igen, de har en lille smule mana denial ability mod kontroldæksene. Ellers er de rigtig gode mod grinder og midrange sæksene og Stoneforge sæksene. Og den kommer bare som Jack in the Box. Det er sgu også en lille joker, ligesom Flicker Wisp. Vi burde nok lægge den op. Det er sådan lidt et joker-kort. Så har vi Newest edition. Mr. Friend Hunter. Og den er simpelthen til at have en lidt bedre edge mod Emerald Guldæksene. Og så jagter den Friends. Og så jagter den bare de der Tarmogoyf and Friends. Ja, det er sgu lækker. Den er sgu egentlig meget lækker. Og den kører fint på trædroppet med Comes into Play ability. Ja. Det er basically, så har vi traditionelle 4 pløjer. Standard. Og helt om alle Mana-basen. 8 til Land Denial pakken. Når du spiller mod kontrol, så er Karakas også Land Denial. 4 Karakas, måske lidt for meget, også når vi ikke spiller med Mangara. Man kan lave et suite med first rate damage og så bounce, når man spiller Talia. Det er faktisk mere relevant, end man lige regner med. Ja, hvad har vi så hernede? Så har vi Horizon Kenobi. Rigtig godt kort. Gør sgu egentlig bare det, den skal. Den fjerner sig selv og trækker koden. Du får bedre kort. Så har vi de 2 nyeste. En af Cavern, i stedet for den Meshra, der var før. Fordi at nu hvor vi
har nogle vials, som er lidt af problemer, så det der bookdæk, der vil man gerne kunne lægge sin Talia eller sin andre kort. Så det man kan sige, det er, at man kan sige human, så har du en masse targets, eller så kan du sige knight, hvilket også kan være relevant. Vi har en del humans. Så mod de trælse som Jace, der vil vi gerne have en horror ned, så ser vi horror med den, og så kan vi bruge den. Og så har vi har fundet ud af, at Punishing Fire måske ikke er det bedste matchup, og der er jo rigtig mange, der spiller Unit, fordi at Modern Shellen, den kan implementeres rigtig hurtigt over i Legacy. Så er Ganjo Castle med i stedet for Flagstones. Da det er et rigtig, rigtig kort til at beskytte vores både Talia og vores Mangara, når det er relevant. Så har vi sideboardet til Death and Taxes. Nu har vi lige hørt lidt om main-dækket, og nu tror vi så til sideboardet. Det ser lidt funky ud, men der er masser af mening bag alle kortene. Vi starter hernede. Kanonisterne, de giver rigtig meget sig selv. De er rigtig gode mod storm og mod elver. Og det er lidt unfair, og vi er ikke så klar på at spille mod unfair decks, så der må vi lige have lidt et ekstra hjælp. Man kan sige, at de humans er vigtigt til vores cabin, så det er altid resolver. Fordi elver, de spiller ikke så mange counterspells. Så har vi Cataclysm herovre. Rigtig dejligt kort mod alle former for control decks. Tager Planeswalker. Sørg for, at vi ikke kommer bagud på landene. Sørg for, at vores mana-dial også bliver effektiv i late game. Fordi at vi ligesom kan starte helt forfra, og så køre port igen og så videre. Det er rigtig dejligt kort, og sørg for, at de ikke kan ulti-play Jace og så videre. Også mod folk, der vælger at spille sort-grøn kontrol eller andet lort. Der kommer vi også ind og en bonus der. Et eller andet lort. Så tager vi herovre Gravhad. Der var alle godt lide at spille Death Ride, alle godt lide at spille Tarmogoyf, og de der Abrupt Decay, de skulle overarbejde mod det her dæk, så Rest in Peace får lov at leve rigtig tit. Og så er bare for, at så spiller de med 0-1'er i stedet for, og det er vi fandme klar på. Relic, rigtig godt kort. Vi vil gerne have nogle flere af dem, men Rest in Peace, det var, der var vi offre os lidt for power og sige, det skulle bare lidt bedre kort. Også rigtig godt kort mod Dredge, har jeg fundet af. Går videre herop. Godshot, Sunlands. 2 skal removal spells. Godshot, tager Grim Lance, tager Delveren, inden den er flippet, tager L11'erne, tager Kompedanten, tager Mor, det er vigtigt. Sunlands derimod, bedre mod Death Ride, tager den flippede Delver, tager de samme kort som før også, kan så ikke tage Mor. Tror du det er relevant mod Mor? Jeg tror ikke, der kommer mange Mothers, men Mother of Runes er et rigtig vigtigt kort i den matchup, og derfor så er vi nødt til at, ellers har vi spillet 2 Sunlands, hvis ikke folk kunne spille Mother of Runes, men det kan de jo godt. Men der er ikke så mange, der gør det, fordi de ikke fatter noget. Kører videre, Oblivion Ring, start til Hotel. Alle afskygninger, Omniscience, Emrakul, Dreamhalls, you name it, så hiver vi den her ind, og vi skal altid stå for det. Vi har kun én, fordi vi har simpelthen ikke plads til mere. Vi har en lille edge også hernede med Relic Water, seneste edition. Fagner bare rigtig bredt, kan fungere som 5. Swords, den anden Oblivion Ring, den 3. Mangara. Gør alle mulige forskellige ting mod rigtig mange decks. Den 3. Yitte, kan man sige, altså tager Batterskull og så videre, kan tage andres vials, kan være en needle også nogle gange. Ikke? Bare altid kort, rigtig lækkert at have i det her deck, fordi man ikke har nogen brainstorm, så det er vigtigt, at vi har alle kort, der gør face mulige ting mod face mulige decks. Går videre, Needle. Det er den 5. Revoker. Kan ikke fjernes på samme måde som Revoker, så kan tage Jace, kan tage Pernicious, det er et rigtig grimt kort mod os. Man kan tage det mod Death Ride, hvis man synes, det er en god idé, det synes jeg ikke det er, men de har alle mulige andre targets. Det er rart bare sådan at brede ud, tage Liliana, Grim Lantern, altså. Der er alle mulige kort, den tager. Kan ligge den, når de har festland, og så lige se, hvad de gør, og eventuelt tage dem på den. Anden Jitte, bare mod dyrdæksene, vi bare trække flere Jitter. Vi har oplevet Mirren Crusader Council nu, så nu er vi sådan lidt combo-dæk også mod de decks. Vi kan lave 2 Stoneforce til 3 Mirren, og så vi kan også bare lave til 3 Mirren, og så bare have en af den her natural. Så tager det sgu langt hjem for dem. Så tager vi Centerpiece. Kongen af det hele. Kongen af det hele. Elf Knight. Other Wild Creatures. Gets %. Det er chefen for alle dem, der tror, at Elf Knight stadig er et kort. FC, fuck you. Den er rigtig lækker kort også mod, har sådan en special ability hernede, som Liliana. Måske er det derfor, den er med? Den er lidt med, sådan så vi også kan lave sådan nogle Hymn to Durak games med dem, og spørge sådan, skal vi roll dig, eller vil du bare flip a coin? Og så måske lige sådan urge dem lidt til at tage det her kort. Det er rigtig lækker kort, og vi spiller det også lidt for surprise value. Vi spiller jo det her dæk, fordi vi godt lige sådan at være lidt under the radar. Vi gider ikke bare spille et naturligt dæk, fordi så kan vi ikke sådan blame det på anything, hvis du taber. Men det her, det er sådan, man har det godt, når man vinder, fordi man sådan outplayer modstanderen. Og det er sådan, de troede, de skulle vinde hele tiden. Og det er vi får egoer til, det synes vi bare er nice. Og det her, det er bare endnu et kort i en lang række af kort, som bare gør sådan, at folk bagefter sidder og tænker,
Jeg tabte sgu ikke mere. Jeg tabte sgu mere end bare en kamp der. Jeg tabte sgu lidt af mig selv. Og det er sgu også vigtigt at få med til Rocket Start. Det er det, vi går efter. 15 rigtig solide kort. Det her sideboard, det er simpelthen gennemtænkt. Det er sådan et mindste detalje. Vi har testet det ikke flere år frem mod det her event. GB Strasbourg 2013. Altså nu bliver der fandme renset. Adam til Giant. Det er fandme nu.